kan lige vise jer lige om lidt. Det er en gammel Ford, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, 42, 100 eller sådan noget. Har kun 60 heste, ikke så meget. Og så kører jeg en Volvo Sættemeier, tror jeg det var. Sådan så en fin nok lille maskine. Og det var oppe ved en af mine kammerater heroppe i Nordjylland. Så ja, yeah. Kan lige komme ud og flyve lidt med dronen. Få lidt skud. Sådan. Sådan. Så bruger den så lidt forskellige ting. Sådan. Nu skal jeg ud og sprede møg. Han har ikke nogen møgspreder, så det bliver bare med grappen, så fordeler vi det ud. Så det prøver vi.